nætterne mellem den 20. og 22. marts 2019 blev det nye kørestrømsanlæg testet mellem Næstved Nord og Køge. Testene blev foretaget af et af DSB's EA-lokomotiver. Og da der ikke er sat køreledninger på Næstved station endnu, fik DSB's ME1517 lov til at skubbe testtoget frem til Næstved Nord, hvor den egentlige kørsel kunne startes. Under testkørslerne blev alle overkørsler og overgange lukket og bevogtet af hjemmeværnet, så det første elektriske tog på Lille Syd kunne passere sikkert forbi. Testkørslerne foregik på almindelige signaler, og da man ikke kan vende på den frie bane, som f.eks. ved Ølby eller Næstved Nord, ja, så måtte toget enten vende allerede i Køge eller fortsætte til Lille Skensved med hjælp af ME-lokomotivet på det sidste stykke uden kørestrøm. Hele strækningen mellem Næstved og Køge Nord skal betjenes af elektriske tog om få år. Det bliver blandt andet DSB's nye Vectron-lokomotiver, som skal trække de nuværende dobbeltdækkervogne i et helt nyt togsystem to gange i timen mellem Nivå og Næstved via den nye bane over Køge Nord. Den anden del af Lille Syd mellem Roskilde og Køge overtages af lokaltog i slutningen af 2020,
som vil køre i halvtimedrift i dagtimerne fra Roskilde til Hårlev, hvor togene samles og deles til og fra Rødvig og Faxe Ladeplads. Banedanmarks elektrificeringsprogram begyndte på strækningen Lunderskov til Esbjerg, som blev taget i brug i august 2017. Herefter fik den nye bane mellem København og Ringsted kørestrøm. Og nu også mellem Køge Nord og Næstved, som nu er testet og godkendt. Vi mangler dog lige selve Næstved station. Herefter følger strækningerne Roskilde til Kalundborg, Ringsted til Nykøbing og Fredericia til Aalborg. Selve tidsplanen er skredet en smule, så vi må vende os med tålmodighed og se, hvad der sker. Så tak fordi I så med. Husk at abonnere og give et like. Og skriv endelig en kommentar, hvis du har noget på hjertet.